Helge Engelbrecht har kørt sin turbus i stilling foran det gamle tømmerværksted, Musikgalleriet. Goddag, og velkommen til Ansager, velkommen til Mariehaven, til en god times underholdning her, musikalsk underholdning. Her skal der mindes de gode tider. Husmødre slaskerne ind, at de let bliver for tykke. Men også de sørgelige. Min specielle tilgang skyldes jo, at jeg havde en søn, Peter Højgaard, som var bassist her i bandet Neighbors fra 2002, og indtil han så døde i 2011 af modermærkekræft. Livet leves i Mariehaven, og alle har en historie. Den musikalske glæde er det vigtigste. Der er plads til alle. Der er selvfølgelig meget forskellige repertoire, der skal spændes over, både i kirken og og her, Neighbors and Friends, det er meget forskelligt. Der er nyt og gammelt. De smukke piger og drenge. I det bedste fra Mariehaven. Hej, Anders. Hej, Helge. Velkommen til her på FaceTime. Her på DK4. Vi er ude for at se på de andre, der slides omkring. Det bedste fra Mariehaven på DK4. Se endelig med. Jeg glæder mig til at mødes med jer igen. På gensyn. Omkring.